Jeg ved ikke, hvordan fanden vi klarer Allan Olsens situation nu. Jamen, der er lidt spærret. Jesper, kan man så på en eller anden måde ligge sig... Kan du ikke sejle ind på den anden side? Kan du sejle på den anden side? Der er der masser af plads. Det må han ikke. Hvem siger du ikke må det? Jamen, det står på skiltet, men det er... Det, altså... Har du ikke prøvet nogensinde? Altså, så kommer du cyklende op ad Nørrebrogade, og så siger du, at du skal stå der et eller andet med hold til højre. Det gør du ikke. Klokken 5 om morgenen. Nej, måske ikke. Men jeg sejler ikke derinde. Nej, modtaget. Det er også færdigt. Jeg kan se på dit bistre blik nu, at der sejler du ikke ind. Men det er mest, fordi han virkelig ikke kan lide Allan Olsen. Ja, det Jesper havde Allan Olsen. Nej, men det er som det er. Vi var tæt på Allan Olsen. Ja, men jeg tror, vi gør det, at hvis vi kan sejle ind fra den anden side, Jesper. Må vi det må vi ikke. Jo. Hvis vi nu sejler igennem, og så over mod Copenhagen Living Boat. Det kan vi godt, ikke? Vi kan godt lægge til med Copenhagen Living. Må man derovre? Nej, det må man heller ikke.